velkommen tilbage til Mørkær Crafters ting en episode 3. Det lykkedes vores sidste episode. Sammen med Vigga B derovre. Det er Vigga B. Det er Vigga B, jeg er gerne bygge væggen igen. Det er smukt, ikke? Anywho. Det lykkedes også at bygge alle væggene rundt om huset, så tid til indretning. Fordi sådan er vi bare. Som jeg kan høre den underlige kliklyd i baggrunden, det er Peter. Hej. Han er en isbjørn åbenbart. Ja, hej Peter. Anyway, Hi. Back to building, let's just jump straight into it. Og hvorfor taler jeg med engelsk igen? Dammit, okay. Så vi begynder med 3. Og 2. Og 1.
det var Peter med hans vigtige viden. Pølsehøster 85. Og det var Vegard B med hans ligegyldige info. Ligegyldig viden, Ja, ligegyldig så copyright. Okay. Som du kan se, så har vi lavet... ligegyldig info. Og så opdager vi ikke for et copyright strike, det gør vi sikkert. Anywho. Men det der er jeg nødt til at give credit til natholdet, som der opfandt. Du vil bare ikke stoppe med al den der form for sådan... For copyright, vel? De elsker det der med copyright, de elsker også at larme som idioter. Det gør vi alle sammen nu. Anywho, som det blev sagt på trykket. Ligegyldig info. Okay. I came in like a wrecking ball. Have never hit so hard in love. Ja, men det er hvad der sker, når man spiller sammen med de her personer. Jeg har allerede ondt af dem. Okay. Men som I kan se, så fik vi lavet sådan en ting. Det her, det vi kan bede med at lave et gulvtæppe på. Ej, Oscar, bekymrer du dig virkelig om os? En eller anden, der gider ringe 112. Jeg vil gå snart meget. Spørg dig selv. Ja, det er jo interessant. Okay, vi har i hvert fald fået indrettet det alt sammen, så vi kan se det. Og han er stadig på gulvtæppe. Spørg dig selv. Han er stadig på gulvtæppe, okay. Her har vi retssalen, fordi hvert rådhus har brug for en retssal. Jeg kan ikke tale i dag simpelthen. Har brug for en retssal. Retssal. Så har vi et meget stort kontor, vi aner ikke, hvem der ejer det. Vi siger bare, at det er en eller anden, der ikke er klaustrofobi eller sådan noget. Nej, det er mit kontor. Okay. Og så herover har vi lovholderens kontor, den der skriver lovene. Som der i hedder. AVP Dragon _ fordi personens navn åbenbart blev ændret af en eller anden idiot, fordi han synes det var sjovt at ændre det til et eller andet. Så det var smukt. Og det er hendes navn og hendes bror. Anywho, ordet dagens ord anywho. Ja. Dagens ord, Peter. Dagens ord. Dagens Jeg ord. tjekker det. Han har sådan en ting på sin telefon, der hedder dagens ord. Lad os se, hvad dagens ord er i dag. Nej, det er dagens latterlige ord. Jeg ved ikke engang, hvad hjemmesiden hedder. Jeg har ikke Nej, det. det er ikke det, personen hedder. Det er fuldkommen underligt. Jeg fatter ikke, hvor folk hedder MLG og XX et eller andet. Ja. Det er sådan noget Jeg har på fornemmelse, det står for en bestemt ting, men altså, jeg ved ikke, om jeg burde sige det. Det er bare sådan noget Call of Duty Counter-Strike. Det er mere sådan extreme. Ja. Det er nemlig extreme. MLG. Major Elite Gamer eller sådan noget. King. Jeg fatter det ikke. Major Men Elite altså- Gamer eller sådan noget. Ja, det var også her fra Buggcrafters med, at den æderkuppe foran døren. Hey! Det er væk, VKB. Anyway. Det var det. Au, du skal ikke slå mig. Du skal ikke slå mig med kød. Hvilket stykke kød? Ej, nu stopper du. Okay, det var en meget... For helvede. Det var endnu en episode af Minecraft. Det var det sker, når man er cirka 3 personer herinde, og vi er det... Du kan godt lide det, Oscar. Jeg er done. Ved I hvad? Jeg tror bare, jeg siger godnat til folk, så abonnere og like, og skriv venligst kommentarerne, hvad I synes om denne indretning. For hvad helt er, jeg synes, det er rigtig retardet. Men altså, det går nok. Han retter sig ind, din... Han prøver, det var komisk, simpelthen. Eller grin, eller hvad Se, kom ud. Du skal lige komme ud, inden du slutter videoen. Hvorfor risler det? Okay, jeg tror det er nok for i dag. Kom ud! Og indtil næste gang. Ha' en god aften. Kom ud! Yeah!